vinden, som blæste bladene af, havde nok også flyttet på skyerne. Peter blev vist nødt til at lære noget om vind. Et flag kunne vise, hvilken vej vinden blæste. Men Peter havde ikke selv et flag. Men til gengæld kendte han da nogen, der havde sokker. Fra nu af kunne han se, hvilken vej vinden blæste skyerne. Men hvor hurtigt må de flyttede sig? Fårekyllingen snakkede hurtigt igen. Den sagde altid mere, når det var varmt i vejret. Peter, aftensmad. Og er det ikke en af mine sokker? Ja, men så må det jo være en vindsok nu. Det er rigtigt. Jo kraftigere det blæser, jo hurtigere drejer vejrmøllen rundt. Du er da ved at blive en rigtig vejrabe. Hør, i morgen kunne vi da tage hen på Einstein og Pizzas vejrstation. De har en masse seje apparater, man kan forudsige vejret med. Her er den. Den mest moderne vejrstation i hele verden. Hvordan kunne de forudsige vejret her? De havde hverken sokker eller vejrmøller eller farver. Ikke engang en forkylling. Radaren viser, hvor det regner. Og satellitbilleder viser jorden set fra rummet. Derfor ved vi, hvor alle skyerne er. Så regner den her computer ud, hvordan vejret bliver. Ja, det er skulden. Men det der billede er fra i går. Vi kan ikke finde vores satellit. Er satellitten blevet væk? Tja, rummet er temmelig stort. Og nu kommer borgmesteren for at høre, om han kan spille golf i dag. Han hader at blive overrasket i regnen. Ligesom aber. Uden data fra satellitten kan vores computer ikke arbejde. Det er fuldkommen håbløst. Hvor skal Adam hen i den fart? Jeg tror, han vil lave en vejrudsigt for jer. Der var stormskyer i horisonten. Men vinden blæste dem væk igen. Peter kiggede på sine tegninger. Himlen var rød i går aftes. Og da fårekyllingen snakkede hurtigt, vidste Peter, at det ville blive en varm dag. Nå, bliver det så golfvejr i dag? Man siger, at visse dyr kan forudsige vejret. Måske er Peter et af dem. Professor! Herr borgmester! Hvad siger vejrudsigten? Vi ved fra pålidelig kilde, at det bliver perfekt golfvejr i eftermiddag. Strålende! Ha. Er det ikke skønt med moderne teknologi? Hør, hvad med at tage med? Den fineste golfdag, jeg har oplevet. I havde ret. Mange tak. Peter havde ret. Peter, i morgen kunne du måske hjælpe os med at finde vores satellit. Det måtte Peter lige overveje. For han kunne se på himlen, at det nok blev perfekt udflugtsvejr i morgen.